Så blev det vlog nummer 6, og det her bliver lidt anderledes afsnit, for her vil jeg vise lidt fra spillet Minecraft og fortælle lidt om, hvorfor det har været sjovt at spille. Vi har spillet det sammen i familien gennem de sidste par måneder, hvor det har været coronatid. Og i dag der er det simpelthen det værste pis regnvejr, så derfor har vi valgt at bruge noget tid igen på Minecraft-spillet. Det er jo et open world-spil, hvor det gælder om at mine og på andre måder samle ressourcer til at bygge og crafte forskellige redskaber og ting og bygninger, som man skal bruge til at komme videre i spil. Jeg vil vise lidt af gameplayet og fortælle lidt mere om spillet. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved spillet, det er, at der ikke er umiddelbart nogen tutorial. I hvert fald ikke, som jeg har brugt. Så meget af spillet går ud på at undersøge den verden, man er landet i. Der er umiddelbart ikke noget specielt formål med spillet. Så man må prøve sig frem og prøve at få fat i de ting, som spillet nu tilbyder. Så du leder mest efter diamonds. Forskellige dele af spilverdenen tilbyder forskellige ressourcer. Så her over jorden vil være nogle ting. Plantedele, dyr for eksempel. Men graver man sig ned i jorden og støder på forskellige miner, ja, så vil der være andre ressourcer tilgængelige der. Jern og kul og den slags. Og umiddelbart ved man ikke, hvad man skal gøre med de her ting. Man må simpelthen prøve sig frem og på den måde undersøge verdenen. Og spilmekanikken er indrettet sådan, at det er tilstrækkeligt nemt at finde ud af, hvad man skal gøre med de forskellige ting, til at man rimelig hurtigt finder ud af, hvordan man skal gebærde sig. Hvor her er der? Efterhånden så finder man ud af, at der også er en hel underverden, det der hedder Nether, hvor man bliver nødt til at bygge en magisk portal for at komme ind til den. Og samle nogle nye ressourcer derinde, for så at bruge dem til at komme videre i spil. Ligesådan så er der mulighed for at lave magiske ting og trylledrikke. Der er en hel verden, der åbner sig under havet for eksempel, og der er rigtig mange forskellige monstre. Få egentlig bosses, men en del mindre monstre, som i sig selv ikke er specielt udfordrende, men når de er mange nok sammen, så skal man virkelig passe på. Særligt hvis man ikke har været god nok til at holde styr på sit fødeindtag, og dermed har et lavt helbred. Men det er alt sammen noget, man må finde ud af undervejs. Der skal bruges forskellige strategier til at klare de forskellige monstre, og det er ikke noget, man bare får givet. Det skal man selv undersøge. Efterhånden finder man også ud af, at der er en vej gennem spillet. At spillet slutter ved at komme ind i den verden, der hedder End, som er en magisk parallelverden, hvor man skal klare en drage. Så på den måde er det også en rigtig eventyrverden, man er landet i. Og man er nødt til at klare forskellige delmål for at komme frem til at kunne komme ind i den her verden. Og klare nogle andre delmål for overhovedet at være i stand til at overvinde den her drage. Og der vil man typisk dø rigtig mange gange undervejs, men der er ikke andet at gøre end at prøve igen og igen. Spillet er også et samarbejdsspil, så vi har spillet det sammen rigtig meget. Her kan man vælge at hjælpe hinanden, eller man kan prøve at gå mod hinanden. Men det giver yderligere en dimension til spillet. Så er der selvfølgelig man får et lille kick, hver gang man finder en sjælden ressource. Så på den måde er der lidt det gambling indbygget i spillet, som der jo skal være i alle spil. Nej, hvad gør du? Normalt så bør man jo ikke. Men spillet har virkelig åbnet for en magisk verden, som egentlig minder mig om mange af de spil, jeg spillede, da jeg var ung og. Hvordan døde du? Da jeg var barn og ung, hvor man var nødt til at undersøge verdenen undervejs og ikke blive guidet i en bestemt retning for at efterhånden finde ud af, hvordan spillet fungerede og dermed være i stand til at gennemføre.
Det har virkelig været en magisk oplevelse. Nu er jeg nok nået dertil, hvor jeg kender alle de forskellige mekanikker i spillet, så på den måde, selvom der er til at komme opdateringer, så er det ikke lige så sjovt at spille. Det skal i hvert fald være sammen med andre, at jeg skal spille det, hvis det skal give nogen mening, eller vi skal twiste gameplayet på en eller anden måde, gå i krig mod hinanden. Det var lidt om Minecraft.